Lige nu er der TV-avis i aften med magasinet Kontant. Samfundet bruger 250 milliarder på opbevaring af de 130 hårdest ramte unge. Rigspolitichefen erkender nu, at hans chauffør kan have kørt op mod 157 km i timen. De sad i 2 år i Guantanamo-lejren. Nu er de løsladt og fortæller om tortur. Godaften og velkommen til TV-avisen, hvor jeg også interviewer en af de ansvarlige for oprettelsen af Guantanamo-lejren. Vi begynder med nye oplysninger om den høje pris, samfundet betaler for at passe på de hårdest ramte unge. En meget lille gruppe utilpassede personer koster hvert år samfundet en regulær formue. I alt drejer det sig om 130 personer anbragt i de såkaldte enkeltmandsprojekter, hvor op mod 17 pædagoger er sat til at passe på en enkelt kriminel eller utilpasset. Det koster i gennemsnit 1,8 millioner kroner om året per person, der er anbragt, og dermed bliver den samlede regning til skatteyderne på 234 millioner kroner, altså en kvart milliard om året. Problemet er, at unge, som kræver en sådan løsning, er meget svære at få anbragt andre steder. De er utilpassede, voldelige og føler trang til at skade sig selv. Og så koster de i alt skatteyderne 234 millioner kroner om året. Det kan være meget hårdt og meget belastende at være tæt på et sådan menneske. Næsten 2 millioner kroner i gennemsnit per år, det er prisen for at overvåge og passe bare en enkelt af de personer, der hvert år bliver anbragt i et såkaldt enkeltmandsprojekt. Og ifølge forstander på institutionen Sølund ved Skanderborg, er der en god grund til, at de kræver så store ressourcer. De kan være meget hårdslående. De kan være så bange, så det er mest sikkert at holde alt på afstand. Derfor skal vi være flere mennesker omkring et sådan menneske, så vi kan dels skabe sikkerhed for hinanden, så vi tør være i nærheden af det, og dels kan holde det menneske i en kort periode, hvis det bliver for voldsomt. Og fra politisk hold mener man også, at det er nødvendigt med de omfattende foranstaltninger. Det er typisk nogle dybt ulykkelige situationer, hvor det her findes som en nødvendighed. En stor del af personerne i enkeltmandsprojekterne lider af en angst, der når den kommer til udtryk, kan være til stor fare for personalet. Der kan være et askebæger, der flyver gennem luften. Det kan også være en stål eller et tungt egetræsbord. Det kan være lige meget et eller andet voldsomt, man gør for at ikke at føle de smerter, man har i sit eget hoved. Og netop derfor er personalet nødt til at være meget opmærksomme på, hvad den pågældende person kan finde på at gøre. Vi er nødt til at forhindre det ved til fysisk fat. Og så kan vi måske få en skalle, hvis ikke vi er meget opmærksomme på, at vi skal holde en tilpas afstand. Den store opmærksomhed og de mange ressourcer, det kræver, betyder ifølge amterne, at der heller aldrig bliver tale om nogen billig løsning. Når man bliver det meget dyrt, i startfasen, og efterfølgende, så er man i stand til at bringe prisen noget ned, men det bliver aldrig nogen billige foranstaltninger. Socialminister Eva Kjær Hansen og Amtsrådsforeningen drøftede allerede i efteråret, om det kunne lade sig gøre at sænke de kolossale udgifter til døgnovervågning af enkeltpersoner. Men indtil videre er der intet sket. En arbejdsgruppe, der skulle prøve at komme med nogle løsningsforslag til de her situationer. Det irriterer mig voldsomt, fordi hvis ministeren har en aftale med Amtsrådsforeningen om, at de skal nedsætte en arbejdsgruppe, så skal de gøre det, og det skal være her nu, Det skal ikke putte sin syltekrukke, og det er jo det, der sker. Den samlede pris på 234 millioner kroner for at anbringe 130 personer om året vækker heller ikke glæde. Det må kunne gøres bedre, mener politikerne. Det er ikke rimeligt, at man putter et ung menneske ind i en villa, og så kun ansætter mennesker til at passe et med en person. Jeg synes, man skal sikre, at der for eksempel bliver en institution eller to institutioner på landsplan, hvor man så kan samle flere af samme type. Hvad vil du så gøre ved problemerne? Ja, nu tager jeg sagen i egen hånd og nedsætter en gruppe af eksperter, som skal være både repræsentanter fra ministerierne, men også praktikere ude fra det ganske land, som er vant til at have med de her meget vanskelige anbringelige personer at gøre. Og så vil jeg bede den gruppe af eksperter om at drøfte, hvad kan der være af alternativer? Hvordan kan vi få bragt priserne ned på de her meget dyre anbringelser?
Den svinger på mellem 170 og 180 km i timen, og han kører meget vanvittigt, ham chaufføren. Bilisten ønsker at være anonym, men TV-avisen kender hans identitet. Ja, velkommen til dig, Peter Skaarup. Vi hører, at rigspolitichefen overlader det til andre at kigge på konsekvenserne. Nu har han erkendt at have kørt for stærkt. Hvilke konsekvenser mener du, at det bør få? Jamen, det har jo selvfølgelig nogle konsekvenser nu, som også Thorsten Helsberg selv siger for ham selv, fordi han, kan man godt sige, bliver hængt ud som en, der ikke overholder lovgivningen. Og det er jo egentlig også velfortjent. Det er ikke acceptabelt, og det er problematisk, synes jeg, hvis dem, der skal håndhæve lovgivningen, som politiet skal, selv ikke overholder lovgivningen. Det duer simpelthen ikke. Men er det konsekvenser nok at blive hængt ud, hvis man har overtrådt loven med at køre for hurtigt, som han har gjort, eller hans chauffør har gjort? Det er jo i hvert fald en konsekvens i sig selv. Og dertil kommer, at der jo er en sag nu, som Ringsted Politi åbenbart skal undersøge. Og der må vi så se, hvad det fører frem til. Under alle omstændigheder mener jeg jo, at rigspolitichefen har et moralsk ansvar. I den her sag, selvom han ikke har siddet ved rattet, så har han siddet som passager, og der er det hans ansvar at sikre sig, at man ikke kører vild kørsel, og det kan man vel godt sige, der er tilfældet i den her sag. Og der må det være sådan, at alle skal overholde lovgivningen, men måske især politifolk, der håndhæver lovgivningen, skal overholde den. Politikere skal, det er politikerne, der laver lovgivningen. Vi skal også overholde lovgivningen, så der er ingen tvivl, og det er klart, at det kommer rigspolitichefen selvfølgelig også til at høre for. Lød det fra Peter Skaarup, Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Partiledet er på vej til endnu en kop kaffe, denne gang med statsministeren. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti. Dansk Folkepartier, Dansk Folkepartier, Dansk Folkepartier, Dansk Folkepartier, Dansk Folkepartier. Vores indsigt i dag drejer sig om Guantanamo-fangelejren på Cuba. Vi har mødt nogle af fangerne. Om lidt interviewer jeg en af arkitekterne bag hele arrangementet. Arkitekterne bag hele arrangementet, som er med os fra Washington. Men lad os først kaste et kort blik tilbage. Fangerne i orange. On his knees, facing this way. Orange for Guantanamo, orange for terrorist. Head down. Ja, og der var et problem med indslaget her, som frøs fast. Vi springer videre til et interview, jeg for lidt siden lavede med en af de tidligere topfolk i Pentagon, som var med til at oprette Guantanamo-lejren. Hans navn er Richard Pearl, kendt som en af Bush-regeringens neokonservative strateger i militære spørgsmål. Sammen med forsvarsminister Donald Rumsfeld var han med til at fastlægge USA's militære kurs efter 11. september 2001. Jeg spurgte ham, om han har fortrudt oprettelsen af Guantanamo-lejren. I believe it was necessary to find some place to incarcerate people who had been taken, to incarcerate people who had been taken, to incarcerate people who had been taken.